Jeg skal lige have ham lidt længere væk og se, om han stadigvæk kan. Der var jo en gang, så lærte jeg ham jo, at han skulle komme og stå stille, uden at kalde. Nu må vi jo se, om han kan. Jeg skal lige have ham rundt om hjørnet her, tror jeg. Han skal lige pisse af der. Åh, prøv lige at se vandet derude, mand. Må jeg ikke han gå ned mod bakken der? Og lige ham lidt væk. Ellers bliver det jo for nemt. Tusind dygtig! Fri! Sku okay?